Det er løb ind med vand. Det er massevis, spændervis. Se her, der løber. En blomster. Perfekt. Men kommer de jo helt fuld af vand. Se her. Det hele er slået i stykker. Se, nu kommer knejderen. Se her. Måske det er en... Kommer en far ud med børnene, og de er lige ved at omkomme i vandmasseren. Hvad skal de ud for? Se. De kan snart ikke, de står der. Men det her, det går.